Hej folkens. I dag er det torsdag den 28. december, og jeg er juleferie, så jeg tænker at vlogge i dag. Klokken er lige nu 9:30. Jeg er vågnet her for en halv time siden. Min plan lige nu er at drikke noget kaffe, og så gå ned og træne. Det er det allerførste, fordi i går der fik jeg ikke trænet, fordi jeg udskød det så meget. Så i dag er det det første, jeg gør. Klokken er lige nu 10:30. Jeg er tydeligvis stadig ikke gået. Min kæreste kom lige op, fordi at han læser lige nu til eksamen. Så han er nede i sådan et studierum på vores kollegie og læser hele dagen. Og så skal man lige op, så jeg snakkede lige med ham i sådan en time, hvilket selvfølgelig udskød alle mine planer. Men jeg tænker lige bare at drikke min kaffe færdig og så gå ned og træne. Ej. Jeg er kommet hjem, og der var så meget modvind på vejen hjem. Heldigvis regnede det ikke lige så meget, men der var helt vildt meget modvind. Min plan er nu, at jeg vil helt vildt gerne rydde op i lejligheden, fordi jeg har roder så meget. Min plan er lige at rydde op, og så skal jeg have skrevet til vores vicevært, fordi vores vaskenøgle er blevet væk. Så skal jeg have booket nogle biografbilletter, fordi mig og min kæreste skal i biografen i morgen. Så tænker jeg at lægge noget makeup og føle mig selv som en reward for lige at være helt vildt produktiv. Jeg tænker faktisk også at organisere vores skabe, og sådan skuffer, fordi at her i julen, der har vi fået så mange snacks. Og sådan, der er ikke plads. Alt der hedder sådan skuffer og skabe i vores lejlighed er sådan fyldt til randen. Og det er fordi, at jeg ikke rigtig har organiseret det i noget tid. Så det tænker jeg også lige at ordne i dag. Muligvis rydde op, så lægge makeup og så organisere alting. Fordi at det bliver et år. Og så skal jeg lave aftensmad, jeg skal lave burger i dag. First, lad os rydde op. Jeg har fået ryddet op, og jeg har i alt brugt 1,5 time på det her. Så nu vil jeg lægge make-up. Det er utroligt, hvor meget det gør ved mit humør, når jeg får ryddet op. Jeg får meget mere overskud. Også fordi det virker altid som det mest nederen i hele verden at skulle til at rydde op. Men så når man er i gang, så er det sådan lidt hyggeligt og meget satisfying. Jeg har tænkt mig, fordi i julegave, der fik jeg en concealer af min mor, som jeg havde ønsket mig. Og sådan en øjenskygge, også af min mor. Og jeg tænkte bare, det kunne være lidt hyggeligt at prøve det mere. Men allerførst skal jeg lige lave mine bryn og sådan noget. Ej, jeg er så glad for, at jeg har fået den her concealer. Oh my god. Det er min gamle, og der er seriøst intet tilbage. Okay, der er faktisk lidt tilbage. Måske skal jeg lige shut the fuck up og bruge den her færdig. Jeg har bare tænkt mig at lægge den mest basic makeup i hele verden. Og så har jeg tænkt mig at bruge den her øjenskygge ovenpå. Det er en øjenskygge, men det er også sådan ikke en øjenskygge. Den er fra Makeup by Mario. Jeg har aldrig prøvet noget derfra. Men jeg mener, at det er sådan Kim Kardashians makeup artist. Så altså. Okay, den er død. Okay, jeg skal på ny. Den er lidt mere min sommerconcealer. Altså den matcher bare lidt min hudfarve i vinter. Okay, nu tænker jeg at prøve den her. Ej, den er sjov den her. Hvordan åbner man den? Wow. Eller så skal jeg bare lige vende mig til det. Jeg skal lige vende mig til tingene. Hver gang jeg laver min makeup sådan en lille smule anderledes, og så tænker jeg bare noget mascara. Hej folkens, klokken er lige nu 3:15, og jeg er ved at tage billeder af mig selv. Fordi jeg fik makeup på. Og sådan, den her øjenskygge, jeg elsker den. Når man tager blitz på, bliver den bare helt vildt pæn, synes jeg. Prøv at kigge. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, men jeg synes, det er mega pænt. Så ja, lige nu tager jeg lidt billeder, og så når jeg har gjort det, så begynder jeg at rydde op. Okay, folkens, jeg har skiftet til noget mere comfortable tøj, og nu tænker jeg egentlig bare, at jeg vil begynde at rydde op i de her skabe og skuffer. Jeg har prøvet at overspringshandle den lang nok tid. Klokken er 4:05. Jeg tænker at begynde. Nu har jeg ordnet det første skab. Det tog ikke så lang tid. Altså det er stadig sådan helt proppet, men det er sådan, jeg kan ikke gøre noget. Vi har bare mange ting og ikke så meget plads. Gud, jeg har glemt at finde plads til vaniljekransene. Okay, jeg må lige trylle
plads til nogle vaniljekranse. Men efter det, så skal jeg lave de her skuffer. Det tror jeg kommer til at tage lidt længere tid end det her skab. Men nu ser vi. Jeg har ryddet op i skufferne nu, og nu skal jeg lige bestille billetter til biograf i morgen og skrive omkring vores daskekort. Og så gør jeg noget, ind til aftensmad. Klokken er allerede 20 minutter i 6. Så det bliver lidt sen aftensmad i dag. Så har vi fået ordnet tingene. Vores varmemester holder ferie, så jeg kan ikke få en vaskenøgle før det nye år, hvilket er lidt stramt. Jeg skal lige købe nogle underbukser. Det ved jeg ikke, om det til mig, men det er det. Det skal jeg. De der biografbilletter, vi har fået sådan en Go Green, og det var forfærdeligt. Vi brugte en halv time på det, og det virkede ikke. Så vi blev nødt til, at vi heldigvis fået nogle andre biografbilletter også. Så vi brugte dem, så vi bestilte biografbilletter, men det var forfærdelig oplevelse. Jeg blev færdig med min burger. Ej, hvor er lyset dårligt. Er det bedre nu? Ja, yeah. Jeg fik spist burger. Det var virkelig lækkert. Og nu klokken ved at være blevet 20:22. Og jeg tror bare, at vi skal se serie nu. Jeg tænker ikke, der kommer til at være mere vloggen. Jeg tager min make-up af om lidt. Og så sender jeg i seng. Men først skal vi se lidt serie. Men ja, tak fordi I så med. Og så håber jeg, vi ses i min næste video. Hej hej!